Det her er en challenge, som Woody Slug også har lavet. Den er helt ny, men som Kasper så har fundet på. Men spis en bouillonterning, og så er det i gang. Sæt i gang. Er du klar? Skal du også have noget at drikke bagefter? Det kan godt være en god idé. Skal vi så stoppe den igen? Ja, vi optager lige. Eller holder du den bare imens jeg lige... Ja, jeg holder den der. Skal du have noget mælk, eller? Ja, tak. Okay. Jeg skal lige vente på den. Sådan der. Ja, du skal også lige... Hej, Mads. Du skal også lige vente den sådan, så de kan se dig. Undskyld. Ja, undskyld. Hey. Bare sæt den der. Så tager du bare kameraet i den. Sådan. Dør. Må jeg tage noget mælk, inden jeg starter? Nej. Okay, er du klar? Mm-hmm. Det er jo ikke en challenge med. Tag noget mælk først, inden du gør noget. Smager det godt? Mhm. Det smager fucking godt, mand. Nå, så de der karameller vel meget bedre at smage, eller hvad? Det er det samme. Ja. Det er det samme. Brænder det? Nå, jamen så siger du, jamen det kan jeg sikkert godt. Du skal bare spise 3 af dem, bare så du ved det. Hvis det er helt rigtigt. Men fuck det. Vi spiser kun 1 den her gang. Så tager jeg lige noget mælk imens. Hvor jeg drikker det hele. Fuck, det ser åndssvagt ud. Det ser... Så hver gang du knækker sammen. Det lyder ligesom om, at du æder sand. Du må ikke drikke det hele, jeg skal også have noget til aftensmaden. Det gik fint med. Skal du have 2 mere? Okay. Nå. Det var så challengen. Vi ses. Hej hej.